Christian. Velkommen til denne engelsk time med Dr. Flemish. Mads Olof, som vi kan se på billedet her. Og selveste Morten Mønster og Lord the Christian. Mads, når du er klar, sætter vi bare i gang. Hallo. Now I'm going to speak English. Hvis I undrer jer over, hvorfor Lord the Christian griner, så er det fordi, han ved, ligesom jeg ved, hvor svært det kan være at holde masken, når det kommer til engelsk med Mads og Morten. For med dem er der sgu ingen kære mor. Undskyld, hvis jeg forstyrrer, Mads. Du fortsætter bare. You are going to say extravaganza. Det skal nok blive godt, det her. Hvad er det, han siger? Og der, folkens, faldt Morten allerede af. Extravaganza. Uanset hvor ihærdigt Lord the Christian prøver at redde Mortens gode skin, er der desværre ingen håb for denne knægt. Selv ikke med hjælpen fra Mester Orlof. Extravaganza. Prøv at finde et andet ord, kære Mads. Hippopotamus. Hippopotamus. Lord Christian, kan du hjælpe lidt til? Hippopotamus, for helvede. Hippopotamus. Lad os prøve at komme tilbage på et seriøst plan igen. Find på en anden sætning, Mads. I would like to have a beer. Selvfølgelig indgår øl, når Mads skal finde på gode idéer. Og faktisk, Mads, som burde være en aldeles god hyret lærer, jeg har anskaffet mig, så udtales sætningen ikke sådan. A glass of beer. A glass of beer. Du gode, gode Morten rams komplet. Han har garanteret en lige så stor beundrer af øl, som vi konkluderede, Mads var. A glass of beer. Ja, se, Morten, så anfølger med. Hvad er du for en? Vi må vel tage hatten af for Mortens talent. Det skal han jo have lov til, Lord the Christian. For Morten er jo the master of the English.